Ah, está. Vamos poner para CP. Y acá. Computeren har udleveret adgangskoden til næste etage. Juhu! Så kan vi komme videre. Da Magnus og Myggen træder ud af elevatoren, mærker de temperaturændringen som et slag imod kroppen. Skumlesen har tydeligvis lagt kræfterne i for at genskabe et ægte junglemiljø, for her er både over 40 grader varmt og ekstremt fugtigt. Hey, der er en til af de der lamme edderkopper. Ja, bare den ikke er stærkere end den, vi mødte sidst. Jeg har altså ikke gør så meget med webcam, derfor er noget med hakken. Vend nu! Vi er ved at vende! Op for pokker! Urimeligt! Ha! Godt ramt! Pua, har det næsten ikke til at trække vejret? Ja, Skumlesen ønsker virkelig, at vi skal føle os som i en jungle. Trykket af varmen og den fugtige atmosfære bevæger Magnus og Myggen sig dybere ind i Skumlesens jungle. Oktober 1994. Ja, faktisk er det her to udlandingskostymer. Men de passer så fint i samlingen. Ja. Har du set, Magnus? Der er et rum bag spinde. Det er ikke til at sige, hvad der får Myggen til at standse op. Men han har en stærk fornemmelse af, at der er noget magisk et eller andet sted i dette rum. Jeg har godt høre, hvor det er. Det er støv fra sommerfuglevingen. Det støv er vist noget ud over det sædvanlige. Marts 1992. Ja, dette kæmpe møl fik klaps. Jeg tror jo, at det var sidste eksemplar af sin art. Like I give a fuck. Vil du nu bare se en mekanisk kop til? Den klarer jeg. Ja, ved du ikke nok? I altså! Nej, hvor ærgerligt! Nå, det skal du få betalt! Forfærdeligt! Nej! Prøv igen! Det gjorde ikke så ondt. Duk dig næste gang! Yes! Ja! Ja! Det er hårdt, det her! Nu tror jeg, vi skal passe på! Dette bolsje er et vitaminbolsje. Nej! Prøv igen! Au! Giv den en igen! Nå! Kom igen! Øv, den ramte mig! Nå! Nej! Prøv igen! Øv, bæv, du ramte ikke! Gå hjem og vug! Hvad nu? Vi er ved at vende! Det er hårdt, det her! Nu tror jeg, vi skal passe på! Du kan vente dig! Ej! Du ramte ikke! Det var da ikke noget. Vær nu forsigtig! Jeg varmer bare op. Giv ikke op! Kan jeg vide, om den selv ved, hvad der er for og bag? Til gengæld har den ikke 8 ben at holde styr på. Pythonslangerne hedder... Nej, jeg er bare skaber. Python... April 1984. Hvad hjælper det at være 10 meter lang, når man ikke kan tåle, at der holder en bulldozer på en? Ej, nok.
Hvis ikke det havde været for det uhyggelige ved opstillingen, så ville Magnus og myggen have grinet højt ved synet af den stakkels næseabe, som endte her i Skumlesens rædselskabinet. Maj 1984. Næseaben her blev sendt som en gave fra foreningen af grådige forretningsmænd. Findes sådan en forening? Hvad er det? En bussemand? Den er godt nok stor. Amen, amen, amen. Der er noget hjertegribende ved pandaen. Den sky natur og enkle, retfærdige udseende vækker beskytterinstinktet i alle, der oplever den. Se, en kasse med friske bambusskud. Hvis de kommer i jorden, vokser de lige med det samme. Juni 1988. Pandaer tåler ikke dynamit. Men de er meget nemmere at se, når man har blæst alle bambusbladene væk først. Ja, det er også rigtigt nok. Se, myggen, en god vandrekæp. Sådan. August 1990. Dette herlige kryb fangede jeg en aften i regnskoven. Tro mig, det er et guddommeligt måltid. Og der er rigeligt til alle. Den tryggende hede fortsætter med uformindsket styrke. Magnus farer sammen, da han træder ind i rummet, fordi papegøjen virker så utrolig livagtig. Ligesom alle ved, så er muldvarpens værste fjende, det er papegøjer. Okay, lad mig forklare, hvad jeg lige gjorde der. Jeg tog en bussemand fra en næseabe, satte på en bambuspind og satte en fjer på bambuspinden. Ja, det er selvfølgelig en måde at løse gåder på. Slangen er skræmt. Der er kun et sted, jeg kan bruge den. December 1982. På det tidspunkt fældede jeg træer i regnskoven. En eftermiddag fandt jeg denne her. Under et træ. Ja. Hvad skulle jeg bruge? Ja, okay, videre. Hvad mangler? Nå, jeg er selvfølgelig. Den er. Maj 1985. Papegøjer er utroligt aktive og larmende. De bliver meget mere stille, når man har skudt dem. Slangen er skræmmende stor, som den ligger der. Den sorte... Bare kanonfedt det her. Nu har vi koden til tredje sal. Sådan, mand. Ud af junglens fugtige varme og ind på den glående hede savanne. Det er som om solen bager fra en høj afrikansk himmel. Magnus og myggen ved godt, at det kun er kulisser og lyssætning. At dette i virkeligheden kun er tredje sal i Skumlesens rejses labyrint. Okay. Prøv at se her, myggen. Har du nogensinde hørt, hvor god jeg er på trommer? Og tilkalde alle vagterne. Og Skumlesen, du må være gal. Nå ja. Vi må hellere tage den med.
De stopper et øjeblik og spekulerer på, hvilken vej de nu skal gå. En stor og gammel. November 1988. Jeg hader flokdyr. Og især knuger. For min skyld kunne de godt laves til tasker og sko med det samme. Sådan. Godt så. Se, det er en af de der døre, der ikke kan beslutte sig. Det kaldes faktisk for en svingdør. Her kan man kun komme ind. Hvem ved, at man så også skal komme ud igen? Se, det er en af de der døre, der ikke kan beslutte sig. Marts 1989. Jeg havde en idé om, at det ville være en udfordring at gå på elefantjagt. Men det gik alt for nemt. Den stod bare og gloede lige ind i mit gevær. Nej, hvor sejt. Da jeg dræbte flisen, kom de der hente i vandsten op. Se, de kan komme ind bag vandfaldet. Jeg skal ikke ind under noget vandfald, men det vinger må ikke blive våde. Jeg har ikke ind i det vandfald. Jeg skal ikke den vej. Det er helt sikkert. Jeg har røget nu for med dig, så. Der er ikke mere her. Der er ikke mere her. Stolt ser den ud. Afrikas vilde hest, som den der rejser sig på sine bagben. Magnus, som har en stor svaghed for cowboys, synes, at den er sej. Han ser slet ikke, at skinnet her og der er slidt af, og at dens glasøjne sidder forkert. Aha, zebraen vælter! Nej, det virker ikke! Zebraen vælter! November 1985. Inden denne zebra blev udstoppet, anvendte jeg den til at fange en løve med. Nå, ja, okay. Hvor får du alle dine idéer fra? Zebraen vælter! Myggen, jeg holder det ikke ud. Varmen, jeg tørster. Det forstår jeg godt. Kan jeg vide, om Mia tørster? Kom så. Godt spørgsmål. Netop som Magnus og Myggen gik og længtes efter liv i de øde lokaler med deres bizarre udstillinger, kommer de her til et lokale, hvor der er mere livligt end godt er. Jeg skal tage sådan. Hvad har vi nu fundet? En løve, nej. Man kan virkelig klø sig med sådan en. Var det bare sjovt, Magnus? November 1985. Hvis løver er dyrenes konge, så er jeg jægernes konge. Denne her blev så lokket af en zebra, jeg havde bundet fast. God historie. Hey, der er en til jer af de der lamme edderkopper. Ja, bare den ikke er stærkere end den, vi mødte sidst. Jeg har ingen lyst til at slås med den her. Hvad var det? Giv dog op! Magnus og Myggen blev... Hvor er det her? Nå, lad os få den kode og komme videre. Ja, så kan vi redde Mia. Hvad så med os selv, om jeg må spørge?
Hvad var det? Giv dog op! Magnus og hvad? Et par slag til, så har vi vundet! Magnus og My. Man kan høre om, bare det ikke er skadet noget, så længe man er bare i rødkniv. Denne flaske indeholder modgift mod edderkoppebid. Det tror jeg ikke, vi skal. Okay. Det tror jeg ikke, vi... Vandmænd. Jeg har røget ind i det vandfald. Jeg skal ikke den vej. Det er helt sikkert. Jeg kan bare nævne det. Nej, det virker ikke. God idé. Wow, en stor elefant. Hold da op. Se de stærke stødtænder. Men ikke stærke nok til at klare skumlesen. Til de unge stødtænder af. Se bare. Bare der ikke er nogen, der opdager, at vi har lånt den. Nej, det virker ikke. Hvor får du alle dine idéer? Er der noget andet, vi kan prøve? Nå, lad os få det. Hvad var det? Giv dog op! Haha, prøv igen! Fri for den! Ha! Godt ramt! Vi har vist problemer. Skal vi ikke stikke af og komme igen senere? Nemlig. Yes, bliv ved sådan. Perfekt. Det er en gammel ventilationsrist. Den er bulet og skrammet. Der kommer ikke så meget som det mindste lille pust af frisk luft fra den. Gad vide, hvor ventilationsskakten fører. Hvor får du alle dine idéer fra? God idé, men det virkede ikke. Det tror jeg ikke, vi skal. Er der noget andet, vi kan prøve? Tror du, vi... Det er en gammel ventilationsrist. Det er en gammel ventilationsrist. Den er bulet og skrammet. Der kommer ikke så... Hvor får du alle dine idéer fra? Nej, det virker ikke. Er der noget andet, vi kan... Vi mangler et par kontrolstik. Se. Det er en af de der døre, der ikke kan beslutte sig. Det kaldes faktisk for... Åh, hvor smart, Magnus. Har du et trummer? Oktober 1985. Næsehorn er lige så nærsynet som de er hisige. Smukt eksemplar, ikke sandt? Det skyggefulde træ er lavet af plastik, bladene er af plastik, og leoparden er sat fast på grenen med stiftsøm. Ja, sådan. Det er jo genialt. Nu kan vi få stemplet kortet. Ej, hvor er det irriterende. Det dumme træ er alt for glat til at klatre i. Så må vi finde på noget andet. Tror du virkelig, at man kan det? Nej, det virker... December 1985. De lokale kalder den for nattens jæger, der gemmer sit bytte i et træ. Men jeg var snedigere. Jeg smurte lim på træet. Ej, helt dårligt. Der må man indrømme. Skumlesen har ikke alene bygget et dyrt klimaanlæg, men nu overgår han sig selv. For at skabe de rette omgivelser til krokodillen, har han genskabt en hel sump. Hjælp! Jeg bliver helt formudret. Ad!
Sommerfuglens vingestøv er magisk. Det gør, at du bliver så let, at du kan gå hen over sumpen. Se lige den fætter der. Sikken ikke bis, hva'? Og sikken dårlig ånde. December 1985. Jeg beundrer krokodillen. Den hensynsløse dræber. Sufus var mit kæledyr. Men han omkom ved et uheld. Han fik et hesteben galt i halsen. Det er en lille pus. Rum efter rum. Fyldt med alle mulige udstoppede dyr. Tekniske tricks med temperatur og luftfugtighed for at genskabe de oprindelige miljøer. Magnus og myggen er enige om, at skumlesen må være meget mærkelig og meget ond. Funderende klimaanlæg. Januar 1985. Gazellen her blev fanget ved et uheld, da den løb ind i mit elefantnet. Det gør den aldrig mere. Elefanten satte sig på den. Tror du virkelig, at man kan det? Tror jeg, at man kan. Nå, lad os få den kode og komme videre. Ja, så kan vi redde Mia. Hvad så med os selv, om jeg må spørge? Fuck os selv. Computeren siger underlige lyde og stopper. Men lige inden den slukker helt, giver den adgangskoden fra sig. Yes. Så tror jeg også, vi holder her for den anden gang. Så må vi se, hvad der sker næste gang. Om vi måske kommer til at spille som Mia, eller om vi skal spille videre som Magnus. Eller hvad der kommer til at ske. Jeg ved det ikke endnu. Men det er spændende at finde ud af under alle omstændigheder. Så until then guys, see you later, motherfuckers.